Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Fritzels frække frisyrer, fristerfrede frup. Fritzels frække frisyrer, fristerfrede frup. Er du ved at være klar, Kirsten? Jeg er ved at være der, ja. Det er en lidt nyhedsfattig dag, hva'? Det må man sige. Ja. Vi må køre noget med nogle dyr. Ja, vi er... Vi er på om 5, 4. Klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Det skal ikke kunne betale sig at være flygtning. Det mener Blå Blok, der nu foreslår, at man lader flygtningen, der kommer til Danmark, starte på SU frem for kontanthjælp. Vi er den klare overbevisning, at det aldrig skal kunne betale sig at flygte fra tortur, halshugning, etnisk udrensning og hvad det nu allesammen hedder. Derfor vil vi gøre det knap så attraktivt at komme til Danmark, udtaler de konservatives Maja Mercado til den korte radioavis. Og det er en udtalelse, der i dag vækker genklang i resten af Blå Blok. Den er vi med på. Der er også 100 gange, det er også 100 gange lettere at blive integreret på SU. Tænk bare på alle de rusture, der styrker fællesskabet, udtaler Liberal Alliances Joachim B. Olsen til den korte radioavis. Dansk Folkeparti støtter også op om forslaget, men mener dog ikke, at man sådan ude videre bare skal betale for flygtningernes uddannelse. Det er heller ikke det, vi siger, udtaler Maja Mercado, der forklarer, at flygtningene bare skal have de samme ydelser, som de SU'en svarer til. Ellers kunne det jo netop betale sig at flygte fra Boko Harams rædsler, og det vil vi ikke risikere, forklarer hun til den korte radioavis. Til alle store overraskelse virker lovgivningen på baggrund af enkeltsager ikke. Det var med forhåbning om at stoppe knivoverfald for altid i Danmark, at Folketinget under den tidligere regering i bred enighed, kun udenom SF, R og Ø, indførte særvåbenloven i 2008. Det skete på baggrund af knivdrabet af den 19-årige Anton Nie på Strøget i København, men nu viser det sig, at den slags lovgivning på baggrund af enkeltsager let kan komme til at kriminalisere en hel masse uskyldige mennesker. I går blev en fynsk indehaver af en jagtbutik idømt en bøde på 100.000 kroner, fordi han havde 44 for foldeknive liggende i sin montre, der blev konfiskeret under en razzia for 3 år siden. Årsagen var, at foldeknivene kan åbnes med én hånd, og det er ulovligt. Det er en meget foruroligende dom. Jeg har næsten ikke ord for, hvor mange mennesker, der risikerer at komme i klemme nu. Stort set alle isenkrammerforretninger, outdoor-butikker og jagtbutikker, der sælger foldeknive, er i fare for at overtræde loven med den her dom, siger Niels Juel Larsen, der er formand for Danmarks Våbenhandlerforening til DR Nyhederne. Og det er tidligere statsminister Lars Løkke Rasmussen enig i. Han skriver på sin Facebook-profil: Der er i dag faldet en dom, som kriminaliserer tusindvis af danskere, jæger og fiskere og spejdere og friluftsmennesker. Det skal vi have lavet om, og han tilføjer i et interview til den korte radioavis. Altså, nu har jeg jo godt nok selv været med til at stemme loven igennem, men jeg kan ikke lige udtale mig om enkeltsager. Jeg kan kun lovgive på baggrund af dem. Eller nu har jeg godt nok udtalt mig om den her enkeltsag med hensyn til våbenhandleren, men den passer også ind i min dagsorden, selvom den dagsorden er lidt imod mig selv. Jeg tager afstand fra mig selv. Ved du hvad, jeg ligger på nu, inden jeg kommer mere skade på mig selv, afslutter Lars Løkke til den korte radioavis. Og så til vejret. Det bliver en rigtig øvdag i dag. Så hvis du har afspacering, så brug den en anden dag. Dagen i dag kan man lige så godt bruge på arbejdet. Der kommer nemlig byer flere steder, og Jylland lokalt med havl og torden, men også med lidt sol, men mest med havl og torden, men alligevel. På Bornholm, som de færreste bor på, klarer det efterhånden op med nogen sol. Temperaturer mellem 10 og 15 grader og lidt til frisk vind fra sydvest. I aften endnu byer mange steder, men i nat ret klart vejr og kun byer enkelte steder. Temperaturer ned mellem 5 og 10 grader. Vinden aftager og bliver svag til jævn fra sydvest og sydvest ved vestkysten op til frisk vind. Så hvis du er drageflyve aficionado og bor ved vestkysten, så tager den afspacing i dag, og tager ud og flyver med drage. I morgen dyr vinden nemlig lidt ud. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm.
Ja, tak, Kirsten. Nå, lad os komme i gang. Det er da noget forfærdeligt noget med den knivlov. Altså, jeg har lige et par punkter. Ja, men jeg må godt lige have lov til at sige, hvad min mening er om, når man laver lovgivning. Mm. Samfundslovgivning på baggrund af enkeltsager. Yes. Det er ganske forfærdeligt, det kan jeg godt sige dig. Ja. Og præcis så ser vi følgerne af nu. Ja, ja. Men det er jo den eneste måde, politikerne kan få stemmer på. Fordi lige snart der er en, der bliver dræbt, den består og siger, det skal vi gøre noget ved, og så lader de som om, de løser problemer. Ja. Det de gør, det er, at de skaber en masse problemer for en masse andre. Hvad gør alle flaskedrengene? Hvad gør alle dem med hobbyknive? Hvad med en fisker? En jæger? Ja, de er jo en, at de får en uges betinget fængsel. Fængsel. Ja, ja. Jeg har lige et par punkter, inden vi hopper i gang. Den knivdræbte. Hvad kaldte du personen? Antonia. Antonia? Nia. N-I-J-I. Hed han ikke Antonio Cura? Nej. Hvem er det så? Det ved jeg ikke, hvem det er. Hvem er Antonia? Det var ham, der blev dræbt ind på strøget, fordi han ikke ville give sin hat. Nå, jeg troede, det var ham der, Antonio Cura. Ham ved jeg ikke, hvad med. Det var en anden, der blev knivdræbt. Kan du huske ham? Den italienske turist? Ja, altså på baggrund af, at lovgivningen er lavet på baggrund af den her enkelte sag. Nå, så det startede ikke? Okay, jamen så... Det startede tilbage i 2008. Du tænker på ham nede i Kødbyen. Nej, det var 2003, ham her, Antonio Cutter. Ja, men loven er jo først fra 2008. Altså, det er ikke noget med, men det må have det været. Jamen altså, folk er jo blevet knivdræbt. Du kan jo ikke forhindre folk i at tage en kniv med. Nej, nej. Hvis jeg vil, så kan jeg jo også gå hjem og tage min køkkenkniv og gå herind og skære halsen over på dig. Men det gør jeg jo ikke. Nej, nej. Vel? Nej. Og hvad skulle det gøre, om den var ulovlig eller ej? Jamen, jeg tror bare, at du udtalte det forkert. Det er bare lige til en anden gang, hvis vi skal lave noget på det. Hvornår har jeg nogensinde udtalt noget forkert? Meget sjældent i hvert fald. Men punkt nummer to... jeg tror, vi er nødt til at tale lidt om... Nævn en gang, jeg har udtalt noget forkert. Det er en udfordring. Ja, men der kan jeg ikke huske, der er været nogle gange. Det er også lige meget. Elefanten i lokalet, synes jeg, at vi er nødt til at... Elefanten i lokalet? Ja. Kirsten, skal vi tale om in det? In the room? Ja. Tror du, jeg er bange for at tale om noget? Hvad er det, du gerne vil tale om? Hvad er den elefant? Altså, du var meget fuld i går. Ja, det var jeg. Jeg vil faktisk sige, du var for fuld i går. Og jeg synes også, at det var lidt skræmmende at opdage, at du havde vodka i din vandflaske. Det synes jeg ikke er et godt tegn, Kirsten. Et godt tegn på hvad? Ja, altså, du plejer at være rimelig åben med dit alkoholforbrug, men jeg mener, hvis du ligefrem skjuler det i en vandflaske, så må det jo være et tegn på, at der er et eller andet galt. Skjuler det i en vandflaske? Det er da kun fordi, der kan være en halv liter i. Men du har jo hældt det ned i en vandflaske for at holde det henne. For at den bedre står på køl. Du køler jo meget hurtigere igennem plastik, end du går igennem glas. Det er en portion, det er præcis, hvis du laver spaghetti bolognese. Hvorfor prøvede du så at stoppe mig, da jeg tog den plastik? Fordi det er min vodka. Ja, men... Men nu har du fået Jørgen Ramsgaard på nakken af mig. Har det? Ja, det har du. Jeg synes fordi ikke, du gik og snakkede med Sissel om det. Efter udsendelsen, og så overhørte han det. Og nu skal jeg til samtale med Jørgen, og nu kan jeg ikke drikke hele dagen i dag på grund af det. Så du har ikke drukket noget i dag? Ikke flere skinny bitches til Kirsten Birgit på arbejdet. Mm. Ikke en ting har jeg drukket. Nej. Og ved du hvad, det generer mig faktisk. Mm. For jeg orker ikke at blive sådan en selvretfærdig vandvogns eks-alkoholiker. Det er ikke til at holde ud, ligesom Michael Falk. Ligesom Michael Falk? Har du ikke set folk beskylde ham for at være moralist på de sociale medier? Fordi han har holdt op med at drikke? Folk, der har holdt op med at ryge, de ikke tager ud af være i rummet. Det er da flot klaret. Ja, det er så is og så flot, hvis de bare kunne holde kæft med det. Det er jo til at holde ud og høre på. Og puh, hvor har lugter af røg. Puh, hvor har lugter af alkohol. Mm. Og hvad så? Pas dig selv. Ja. Hvis du gerne vil lade være med at drikke, så gør det. Vi andre gider sgu ikke at høre på det. Jamen, der er der nogen, folk, der... de bliver så kedelige, når de holder op med at drikke. Det håber jeg, du er glad. Nej, du er klar. Man kan sgu have det lige så sjovt. Ole Mikkelsen er røvsyg i dag. Ham var der sgu gang i en gang. Det kan jeg godt fortælle dig. Jeg kan fortælle dig om nogle bifture med ham, som var voldsomme. Der blev kastet med bolsje kongen og Danmark lige nakken på en. Der blev kastet op med popcorn, der var lige glad i dag. Det kan jeg godt fortælle dig. Så du har været i biografen med Ole Mikkelsen i hans... Masser af gang. Velmagsdag, eller hvad? Masser af gang. Han var pattestiv, det kan jeg godt fortælle dig. Nå. Mange gange går han ikke også af vågen. Det er sgu da ikke sjovt. Det var da simpelthen så morsomt. Din generation ved ikke, hvad der er sjovt.
I tror ikke, at det ikke er sjovt at drikke. Det er skide sjovt at drikke. Særligt når man er i vennerslag, og Ole han er en festab. Det kan jeg godt fortælle dig. Var en festab. For nu er han nemlig, nej, jeg tager bare en vand. Åh, så er det sjovt at være i biffen med ham. Nej, gammeldag. Weekend med Bernie. Nej. Weekend med Bernie? Vi var inde og se Weekend med Bernie sammen 89. Og altså, ja, det altså var mig, der, det var mig, der skrev mange af hans anmeldelser dengang. Det er derfor, jeg blev så fremragende til at anmelde. Var det det? Ja, han var så fuld, han ikke kunne huske, hvad de handlede om. Så ringede han bag dagen efter og sagde, hvad handlede den om, Kirsten Birgit? Nå. Så sagde han, Ole, skal jeg nu lave dit arbejde? Ja, ved du ikke godt, for du var vågen. Så skriver jeg. Så du har skrevet Ole mange gange, så anede han ikke, da jeg anmeldte Weekend med Bernie for ham, som jeg havde været inde i biografen og set med ham, ja. Og han står og læser op af teleprompteren inde i Bogart-studiet. Ja. Bagefter, så kommer det helt bag på om han var død. Er Bernie i filmen er død? Ja, det har jeg slet ikke fået fat i. Det er jo helt plottet. Præcis. Det var godt, jeg havde skrevet den, ellers var der blevet en pinlig affære for ham. Det var nok sige. Det er jo der, i hele komikken opstår i den film. Hvordan anmeldte du den? Godt. Jamen, jeg kan godt lide den slags slapstick-komedie. Nå, okay. Ja. Det, der generer mig mest i kunstens øje med, det er, når noget giver sig selv et falsk etiket. Mm. Når det prøver at være noget, det ikke er. Weekend med Bernie, det er fremragende slapstick-film om to mænd, der prøver at opretholde illusionen om, at et lig er levende. Mm. Og det er altså en magisk film. Ja, men jeg husker men også, Ole, noget. Han er andet ikke. Mm. Og det var det, den handlede om. Han Nej. Troede bare, at der var en meget doven mand med. Ja. Nå, som ikke gad at holde sig selv oprejst. Altså, har det sgu da godt nok været fuld. Det var godt, jeg skrev den. Ja. Dengang skrev man jo, det skrev jeg på en elektrisk skrivemaskine. Altså, så der skulle jeg jo skrive den og sende den ind. Ja. I dag, der kunne man jo bare tage det over på en stik eller et eller andet, og så gå ind med den til Danmarks Radio, og så kan de sætte den direkte ind i teleprompten. Dengang, så skulle man jo sætte den over, så skulle den på en spritduplikator, og så ind i teleprompten, hvor der skulle sidde en mand, og trække rundt på den. Så jeg blev nødt til at være færdig 2 dage i forvejen, inden de skulle op der. Men ja, altså, jeg synes, det er stadig lidt altså, sådan moralsk lige på grænsen og bare sige, at folk, der ikke drikker, eller eks-alkoholikere, lige pludselig ikke er sjove at være sammen med. Det er de da ikke. Det er de som eks-ryger, de er da også røvsyge. Vi må ikke være sammen med jer, når I ryger. Det, det er aldrig sjovt, jamen, så begynder så kan det jo til gengæld være, at de får lov til at leve 20-30 år længere. Ja, et røvsygt liv. Næ, som Jens Birgit altid sagde. Mm. Du kan se, at jeg bare røver på en radiator med en tomat i hånden og bliver 90 år. Du kan sidde på en radiator? Du kan sidde med bare røv på en radiator med en tomat i hånden og blive 90 år. Ja. Forstår du den? Ja, altså, det er... Hvilket liv vil man leve? Ja, ja, ja. Jeg vil hellere. Om jeg så var død for 10 år siden, så vil jeg... Det, de 10 år vil jeg gerne have givet, for at kunne se 10-15 film mere med Ole Mikkelsen i spritiv stillestand inde i palads. Ja. Det vil jeg. Det vil jeg. Så du, men du siger... Du og læg mærke til en anden ting, hvad der sker, når jeg drikker. Hvad sker der så? Jeg bliver forsynet. Du bliver forsynet? Jeg bliver forsynet. Jeg bliver oraklet for Delphi, simpelthen. Ej, det var... Det, hvad snakkede jeg om i min kæmpe brænder i går? Du vrøvlede, jeg tror nærmest i en halv time vrøvlede du om nogle fuldstændig usammenhængende ting. Og hvad var det, der handlede om? Det handlede om, at du havde en negl på... 5 centimeter, ja. Som kunne blive brugt som mordvåben. Præcis. Det handlede om våbenloven, ja. Og hvad skete der umiddelbart efter? Og vi havde sendt. Der faldt der dom i våbenlovssagen. Ja. Jeg er en moderne oraklet for Delphi. Jamen, hvad så med det der, du spillede et klip fra station 2 eller sådan noget? Som det gav slet ikke nogen mening. Det var noget med nogle bananfluer, som var... Det var i henhold til... Når knivloven. Knivloven. Hvis man bliver taget, så bliver du sprøjtet i øjnene med peberspray, og så føles det som bananfluer, som er gnidet i tiden. Præcis. Det er den slags efterrationalisering, om man skal bruge, når man skal analysere mit forsyn. Men jeg siger bare, at nu i dag... Mm. Hvad sker der kl. 13 i dag? Kl. 13 i dag? Det er pressemøde. Præcis. Thorning Schmidt? Det er det, ja. Måske udskriver en valg? Ja, det ville vi jo have vidst, hvis jeg havde fået lov til at drikke i dag. Men det må jeg jo ikke. Hvad mener du, har fået lov til at drikke det? Ja, fordi jeg skal ind og tale med Jørgen Ramskov. Og armene ud til siden, og ind og ramme næsen, og armene ud til siden, og ind og ramme næsen, og gå på en linje, som om jeg gider at gå og vandre rundt på hans livrem en gang til.
Så du har ikke noget bud på, om... Desværre, så må vi jo vente og se. Men hvis jeg havde kunne få lov til at drikke min skinny bitches ind til udsendelsen, op til udsendelsen, så havde jeg siddet her nu. Altså, du mener simpelthen, at det skærper dine sanser for den gode historie? I den grad! I den grad! Så tag dig noget at drikke. Jamen, det kan jeg jo ikke. Skal jeg snakke med Jørgen Ramskov? Hvordan får du snakke med ham nu? Vi har nyheder nu. Så skal du gøre det med det under nyhederne. Jeg kunne godt lige gå ind og tale med ham. Jamen, så gå ind og tale med ham, så sender godt. Vi nyheder. Jamen, det er godt. Fint. Så kører vi. Er du klar? Jeg er født klar. Klar. Parat. Skarp. Og nu. Live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Det går MRS af helvede til. Forbrugerrådet Tænk har lavet en stikprøve af svinekødet i de danske kølediske, og den multiresistente dødelige MRSA-bakterie er at finde i næsten hver tredje pakke kød. Eller i 8 ud af 25 pakker. Vores test bekræfter, at MRSA-bakterien er meget udbredt og bevæger sig fra svinestallen og helt ud i supermarkederne. Og vi står som samfund over for en kæmpe udfordring med at bekæmpe de multiresistente bakteriers fremmarsch, siger Anja Philip, formand for Forbrugerrådet Tænk til BT. Men det er ifølge direktør i Landbrugets interesseorganisation, Landbrug og Fødevare, Karen Hækkerup, nok ikke så stort et problem, som videnskaben påstår. Hvis det var så alvorligt, tror I så ikke, at vores fødevareminister, den kompetente Dan Jørgensen, ville have gjort noget ved det? Og fortalte landbruget, hvor skabet skal stå, siger Karen Hækkerup skælmsk. Det har ikke været muligt at få en kommentar fra mad, Dan Jørgensen, fordi han fra partiledelsen i Socialdemokratiet er blevet lagt i kunstig koma, så han ikke kan lave flere ulykker inden valget er veloverstået. Men kilder til den korte radioavis siger, at Maddan har det godt, og han ser ud som om, han har en dejlig komadrøm, hvor han er den berømte astronom Galileo Galilei, der betragter verdensrummet gennem et teleskop. Skovflåthistorie-sæson er begyndt. Sommeren står for døren, og med den de lyse sommernætter piknikture i skoven og udflugter til vandet. Men sæsonen byder også på en øget risiko for, at du kommer til at opleve en stigende antal historier om skovflåten, når du åbner din gratisavis, klikker ind på netaviserne, eller sågar nyder en kop aftenkaffe til TV-avisen. Og det er der en rigtig god forklaring på, det mener livsstilsekspert Henrik Byager, der mener, at en artikel om de ottebenede blodsuger sagtens kan generere flere hundredtusinde klik for et online medie. Det er frygten for at komme til at ende som Mimi Jakobsen, der får os til at klikke på artiklerne, udtaler livsstilseksperten til den korte radioavis, og peger på, at det mængden af historier om skovflåten nærmest var ikke eksisterende, før hun blev bidt tilbage i 1997. Det er skræmmende for mange danskere at tænke på, at hun efter et skovflåtebid blev socialdemokrat, udtaler han til den korte radioavis. Og så er der dårligt nyt til alle katteejere. Ny forskning viser nemlig, at der er forøget risiko for at udvikle grøn stær, hvis du har en kat som kæledyr i modsætning til, hvis dit favoritkæledyr for eksempel er en hund. Man siger ganske vist, at kærlighed gør blind, men et nyt forskningsprojekt fra University of California afslører nu, at kærligheden til de særlevede musefangere faktisk kan gøre dig rigtig blind. Forskerne er nået frem til, at hunde og katte bærer et antigen, som kan fremkalde forskellige reaktioner i immunforsvaret hos mennesker. Og mens genet som hunde bærer mindsker risikoen for at udvikle glaukoma, bedre kendt som grøn stær, næsten fordobles risikoen for at udvikle øjensygdomme blandt katteejere. Det nye studie konkluderer altså, at selv små reaktioner på immunsystemet i værste fald kan føre til blindhed. Så nu skulle det endelig være bevist en gang for alle, at hunden virkelig er menneskets bedste ven. Det var en korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Godt klaret, Kirsten. Godt klaret. Ja, goddag. Hvad sagde han? Den ude af verden. Hvad er ude af verden? Du skal ikke ind til det møde. Fantastisk! Ja. Sissel, gider du gå ud i arkivskabet under V og hente min flaske? Tak skal du have. Det er jeg glad for at høre. Ja, jeg sagde simpelthen, at han måtte have hørt forkert. Super du. Ja, jeg løj. Jeg løj ham lige op i hovedet. Hvor er jeg stolt af dig. Tak. Han er meget dårlig til at snuse sig frem til en løgn, Jørgen Ramsko. Jamen, det var også, fordi han sad og kiggede ned i computeren samtidig. Han sad sikkert og supportede. Tror du det? Ja, det tror jeg.
I tak. Tak skal du have. Ja, han kiggede nærmest heller ikke på mig. Hvad siger du? Det er bare den her, tak. Ja. Hvad er det så, du drikker nu? Ja, hvad tror du, der er arkiveret under V ude i arkivskabet? Nå, ja, nej, det hørte jeg ikke. Undskyld, det er vel vodka. Men kan du godt nå at drikke dig fuld på en halv time? Ah, det bliver svært. Men jeg skal gøre, hvad jeg kan. Man kan sige, på en halv time, jamen, så har vi jo altså også svaret på, om valget bliver udskrevet, kan man sige. Lad mig nu bare prøve alligevel. Jo, men det giver jo ikke rigtig nogen mening, når du har tænkt over det. Fordi hvis der går en halv time, så ser vi jo... Rasmus, nu har jeg fået lov, ja. Og så synes jeg bare, at vi skal gøre det. Mm. Hvordan, altså... Med de der mængder, du drikker... Vil du have en? Nej, tak. Er du sikker? Ja, det er jeg faktisk. Det er jo livets vand. Ja. Vodka betyder lille vand. Og på russisk. Er det ikke whisky? Nej. Og det er whisky, der er livets vand, ikke? Nej, det er akvavit, der er livets vand. Nå. Vodka betyder lille vand. Okay. På russisk. Men jeg forstår slet ikke, hvordan... Hør, jeg kan stadig. Frivillige, frik, frisk, forførende, flimrende, fremmede, 80'er fisse frem for foregående, fedtfattig forfald foran følge i morgen. Ja, det er flot. Jeg forstår slet ikke, hvordan du kan holde hovedet sådan klart på den måde, du gør, når du drikker de mængder. Jeg laver en betrækkelig mængde hjernegymnastik, gør det. Det gør jeg. Jeg holder de små grå i gang. At du skriver... Jeg læser meget. Mm. Jeg løser kryds og tværs. Mm. Sudoku? Nej, sudoku gider jeg ikke. Nå. Nej, det er for dumt. Man skal ikke være så kreativ, når man laver sudoku. Jeg løser kryds og tværs, og så spiller jeg Guitar Hero. Guitar Hero? Ja. Altså, ja, PlayStation eller Xbox? Ja, det er et konsolspil. Jamen, du tror det er løgn. Det spiller du simpelthen. Fremragende til at holde hjernen i gang. Okay. Det er jo hånd-øje-koordinationen. Ja. Er det ikke svært at spille almindelig guitar? Jo, men det her, der er det jo givet på forhånd, hvad du skal gøre. Jeg troede heller ikke på det selv, men da jeg kom garantister hjem til mig, så siger jeg, hvad er det, du er med? Ja. Så siger jeg, det er en Xbox. Så siger jeg, hvad bare har? Ja. Det er til videospil, siger hun så. Til videospil. Garantister har en Xbox med. Jamen, hun kommer til, hun siger, du tror ikke på det. Så hvad er det, du har med, de her så små plastikgitarer? Mm. Ja, dem skal man bruge til at spille på. Jeg siger, ej, Karen, lad os nu gå ind og få en kop kaffe og en snaps i stedet for det pjat. Jeg siger, nej, jeg insisterer. Og så fik vi det bonget op til mit BO, og så tændte vi for det. Mm. Og ved du hvad? Nej. Jeg blev bidt. Sådan. Okay. Nå, okay. Vi stod og rockede ude på Dalgas Boulevard i 6 timer. Hvad? Der sker, det er, at man har 2 flader. Som altså inkluderer gribebrættet på gitaren. Ja. Og over den, der farer så en masse tak, prikker. Tak. Som man så skal, altså, så skal man så strumme, samtidig med, at man trykker på en given knap. Jeg kender det godt. Du har spillet det? Jeg har prøvet det en enkelt gang, ja. Det er ikke noget, jeg dyrker. Jeg er op på niveau ekspert. Simpelthen? Ja. Hold da. Og mine fingre flyver henover. Det må jeg nok sige. Gribebrættet. Hvad spiller du? Altså, hvilke numre? Jeg har spillet en del Bohemian Rhapsody. Mm. McQueen. Ja. Så har jeg spillet, hvad nu den hedder. Det er Today med Smashing Pumpkins, som er god. Ah, den kan jeg ikke lige huske, hvordan den går. Da da di da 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 di da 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 di da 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 da. Sådan lyder den. Ah, okay. Og går meget hurtigt. Ja, ja. Altså på ekspert er den hurtig. Ja, ja, okay. Ja. Men jeg sidder der, og det flyver frem, og jeg er nået til et tidspunkt nu, hvor jeg slet ikke... Hvor jeg simpelthen kan zone ud og komme ind i altså en tilstand af rendyrket koncentration. Og det skal ikke mere end 10 minutter til om dagen. Ja. Bum, så har du lavet din hjernekonvestit. Ja. For du sidder jo og skal reagere hånd-øje-koordination. Ja. Og så er det fedt at rocke. Ej, for sanden. Jeg har ikke spillet PlayStation siden min anden datter blev født. Du skal tage dig tid til at gøre din hjernekonvestit. Ja, men jeg spillede FIFA. Ja, det er fordummende. Nå, det er fordummende. Der skal du ikke reagere lige så hurtigt, som du skal i guitar. Nej, det skal man ganske vist. Og du skal være lynhurtig. Ja. Og man kan også spille det mod hinanden. Nå, ja. Ja. Men efterhånden har jeg overhalet Karen. Så hun kan ikke dyste med mig mere. Nå, okay. Der er jeg noget på. Spiller I så med tårer og sådan noget, med shots? Nej, og sådan noget. Det er rendyrket alvor. Nå, okay. Det er rendyrket konkurrence. Mm. Når vi to spiller guitar hero mod hinanden, i det de kalder en pro face-off. Ej, undskyld Kirsten, vi snakker simpelthen. Og røven går, så altså, vi skal øve sig tirsdag i dag.
Det er sandt. Det er så tirsdag. Hvad har du til mig? Jeg har en sketch. Det er faktisk en om knivloven. Knivloven, ja. Det er den her. Okay. Jeg har lagt den i din bunke. Ja. Det, som er den er lang, hva'? Den er meget lang. Det er nok den længste sketch, jeg har skrevet. Oh. Jeg kunne ikke begrænse mig i emnet. Tænk at den skrevet med store bogstaver. Jeg tager lige en tår. Og hvad er setup'et, så at sige? Det, der sker, det er, at Lars Løkke har skrevet den her Facebook-opdatering, tåbelige Facebook-opdatering, hvor han lader som om, at det ikke er ham, der har været med til at indføre den åndssvage lov. Ja. Mm. Og så lader jeg mig ideen om, at Christian Hyttemager, som er hans spindoktor, kommer ind. Er det Kirsten Hyttemager, søn? Nej. Det er det ikke. Kommer ind og afbryder ham for lige at tale med ham om den. Okay. Skal vi italienerne? Ja. Hvem er hvem? Jeg er Lars Løkke, for jeg laver en god Lars Løkke. Ja, det gør du. Og du er Christian Hyttemager. Okay. Du behøver sikkert tænke over, hvordan han lyder, for det er ingen, der ved. Nej, okay. Han visker nemlig kun i øret på Lars. Men hvad er... Jeg skal lige prøve at komme ind i det her. Hvordan er jeg? Er jeg sådan lidt underdanig i forhold til Lars Løkke, eller er jeg sådan lidt... Du skal forestille dig, at du er en, der har en agenda, når du kommer ind, men du vil ikke helt afsløre, hvad den agenda er. Du prøver ligesom at snige den ind. Sådan lidt fejs, eller hvad? Ja, sådan lidt... Har du lige 2 sekunder til... Du ved. Har du lige 2 sekunder til... Hvordan? Har du lige 2 sekunder? Ja, hej, hej, Lars. Ja. Ja, hej, hej, Lars. Nu vi prøver lidt, ja, okay, så kan ja. Du... Så giver det ja. Mening. I går... Speakeren er også mig. Jeg er også en god speaker. Det er du, ja. Hvad mener du vil prøve? Nej, du tager den bare. Det er fint. I går faldt der dom over en indehaver en jagtforretning på Fyn. Han fik 3 år... Han fik for 3 år siden konfiskeret 44 foldeknive for sin monstre i butikken. Det koster nu den forretningsdrivende 100.000 kroner i bøde og 50.000 kroner i sagsomkostninger. Lars Løkke Rasmussen er rasende over dommen, og i går gik han straks... Og nu synes jeg altså godt, man kan mærke, at du har drukket. Prøv lige en gang og tige stille, når jeg læser op. Jo, men... Ja, okay. Lars Løkke Rasmussen er rasende over dommen, og i går gik han straks til Facebook. Mm. Og så siger jeg det, Lars har skrevet. Enig, så det er i dag, ja, italienerne, der i dag falder dom, som kriminaliserer i tusindvis af danske jæger, fiskere, spejdere og friluftsmennesker. Det skal vi have lavet om på. Selvfølgelig skal vi bekæmpe knive i nattelivet, men vi skal ikke kriminalisere danskere som de fleste. Færdig! Kan du ikke bare starte den der? Hvorfor tager den der lange speak med? Fordi at man skal vide, hvad det handler om. Jamen det siger den der opdatering der. Hvordan ved man så det, Lars? Kan du ikke bare sige, jeg er Lars Løkke, jeg sidder lige her og skriver en Facebook-opdatering? Så siger jeg måske... Så sandt som mit navn er Lars Løkke, så skal der nok ændre noget. Lad os gå det. Det er måske en meget god idé. Ja. Tak. Og så banker jeg på. Ja. Så siger jeg, kom ind. Så er jeg en spindoktor. Hej, hej. Lidt mere underdanning. Hej, hej. Hej, hej. Forstyrrer jeg? Hej, hej, spindoktor. Jeg mener min særlige rådgiver, Christian Hyttemager. Vi har en juvial stemning. Okay, ja. Lars, har du lige 2 minutter til en lille snak? Vi kan jo kalde det særlig rådgivning. Ja, det er en god idé. Ja, ja. Skal vi tage den over en frokost, partiet giver? Skal vi ikke bare tage den her? Har du øvrigt set, hvad jeg har skrevet på Facebook? Nu kan folk se, at jeg vil tage affære, hvis jeg bliver statsminister. Ja, det er faktisk det, jeg gerne vil tale med dig om. Nej, jeg er ikke kommet til at lave en stav for alle. Nej, det er slet ikke det. Gudskud tak og lov. Ja. Det hæder jeg bare, når jeg gør. Kirsten, vi er altså på nu om 5. Okay, vi tager resten fra bladet. Klar. Primavista. Parat. Skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krebs Hasholm. Spindoktorer burde forbydes, det mener Dansk Folkeparti, der nu foreslår, at regeringen afskaffer ministerens spindoktor, som årligt koster samfundet hele 37 millioner kroner. Pengene kunne i stedet bruges på at udbygge velfærden, sådan lyder det logisk fra partiets gruppeformand Peter Skåb. Dansk Folkeparti har dog ikke afklaret, om spindoktorerne også skulle afskaffes, hvis DF selv skulle komme til at sidde i regeringen efter valget. Men det skal vi ikke, så den diskussion er der ingen grund til at tage, udtaler Peter Skåb til den korte radioavis. Men hvis Dansk Folkeparti skulle sidde i regeringen en dag, så ville partiet ifølge Peter Skåb naturligvis afskaffe samtlige spindoktorer og kun have ansat særlige rådgiver, som er noget helt andet. Spindoktorer er jo et engelsk ord, og særlige rådgiver er 2 danske ord, så allerede det er der en kæmpe forskel, forklarer han til den korte radioavis.
Rabiate muslimer på Facebook er i virkeligheden rabiate danske nationalister. Ifølge to kandidatstuderende på IT-universitetet, så gemmer der sig bag flere af de mest rabiate muslimske Facebook-brugere i virkeligheden danske nationalister. Johan Dam Fakas og Jannik Skov er mændene bag forskningsprojektet som om rabiate gruppers ageren på de sociale medier, der afslører, at flere danske nationalister opretter falske rabiate muslimske profiler for at få fjendebilledet til at se mere virkelig ud. Det gælder blandt andet for profilen Islam, fredens religion, der for nylig kom med følgende opdatering. Når jeg går gennem Københavns gader efter fredagsbønnen, griner jeg hele tiden med mine muslimske brødre, når vi ser vantro hjemløse, mens vi får kontanthjælp og knipper danske luder kvinder i vores lejligheder. Allahu Akbar. Umiddelbart skulle man tro, at personen bag siden er rabiat muslim, men det er ikke tilfældet. Og det samme gælder en række andre Facebook-sider, som kommer med lignende ytringer. Det forklarer Johan Dam Fakas og Jannik Skov til DR-nyhederne. De to herrer er snart færdige på IT-universitetet og har allerede fået job hos Indrigsministeriet, hvor de skal undersøge mistanken om, at flere af de danske politikers Facebook-profiler i virkeligheden styrer sig nogle komplette idioter. Meget kunne tyde på det, siger Johan Fakas og Jannik Skov til den korte radioavis. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtzgrads Hørsholm de hængende. Lige om lidt, så går din radio helt hen i vejret. Inden for de næste minutter er der mulighed for, at deres radio er helt hen i vejret. Det er altså ikke deres radio, der er noget i vejen med, men hele Danmarks Radio. 24/7. Enig, så del. Det er i dag faldet dommen, som kriminaliserer i tusindvis af danske jæger, fiskere, spejder og friluftsmennesker. De skal vi have lavet om på. Selvfølgelig skal vi bekæmpe knive i nattelivet, men vi skal kriminalisere danskere, som de er flest. Færdig post. Så sandt som mit navn er Lars Løkke Rasmussen, så skal det nok ændre noget. Så er det bare at vente. Kom ind! Hej, hej, Lars. Hej, hej, Spind. Jeg mener særlig rådgiver Christian Hyttemeier. Lars, har du lige 2 minutter til en lille snak? Vi kan jo kalde det særlig rådgiver, ikke? Ja, det er en god idé. Ja, ja. Skal vi tage noget frokost? Partiet giver. Nej, ved du hvad, lad os bare tage det her. Har du i øvrigt set, hvad jeg har skrevet på Facebook? Nu kan folk se, at jeg vil tage affære, hvis jeg bliver statsminister. Ja. Ja, det er faktisk også lige det, jeg vil tale lidt mere om, Lars. Nej, jeg er ikke kommet til at lave et stavefejl. Nej, det er slet ikke det. Gudske tak og lov. Det hedder jeg bare, når jeg går. Der er altid en eller anden nævnyttig retskrivningsnazist, der kommer efter mig. Jeg har vel ikke glemt at starte en sætning med stort bogstav. Nej. Altså, retstavningsmæssigt, der er den helt tip-top. Det er sådan mere budskabet i den. Budskabet? Ja, men man kan vel ikke andet end at være imod den dumme lov. Den kriminaliserer den almindelige dansker jo. Og det er jo en helt tummelig enkeltsagslovgivning, der kun er indført i en øjeblikskådhed ovenpå nogle knivdrab i det københavnske natteliv. Helt enig, Lars. Og nu risikerer alle dem, der går med en proptrækker og får en fængselsdom. Det er da symbolpolitik af værste skuffe. Ja, men det er jo det er heller ikke, fordi jeg sådan vil forsvare... Jamen, hvad er det så, lille Christian Hyttemeier? Det er bare, fordi du selv har indført den. Hvad siger du? Du har selv indført loven. Hvad siger du? Er du selv har været med til at stemme loven igennem? Det anede jeg da ikke. Hvornår har jeg gjort det? Tilbage i 2008. Det kan jeg slet ikke huske. Men det er bare, fordi det klinger lidt hult nu, når du siger, at det er en dum lov. Altså, så virker det, som om du ikke aner, hvad du laver. Der er også allerede en, der hedder Christina Jon Pedersen, der har kommenteret din status. Hun skriver, plat... I har selv indført den, og den har allerede fået 131 likes. Måske du bare skulle slette den der opdatering, Lars? Nej, jeg bliver sgu herinde og tager diskussionen, fordi mine prioriteter er helt hen i vejret! Rigtig godt skrevet, Kirsten. Det må jeg sige. Det er også som om tungen kommer lidt på glæden, når man har fået lidt indbords. Ja.
Det er, ja. Jeg var også inde og se The Abyss. Hvad for noget? Jeg var inde og se The Abyss. For nylig? Nej, med Ole Mikkelsen dengang. Nå. God gamle dag. Var det også dig, der anmeldte den? Ja, det var det faktisk. Er det rigtigt? Det var jo James Camerons gennembrudsfilm. Ja. Ah, var det ikke Terminator? Var den ikke før? Terminator? Nej, den er efter. Ah, Kirsten. Jo. Ah. Jo. Ah, Kirsten. Jo. Ah, for... Ah, jeg... Skal jeg lige slå dig op? Nej, det behøver du ikke. Ej, jeg står lige op. Nej, lad mig gøre det. Ej, der er ingen grund til at tjekke det. Du ved, jeg er ret. Ej, jeg slår lige op, Kirsten. IMDb. IMDb? Tror du på dem? Nej, det skal du ikke gøre. Det er en, en digital database, som er lavet af brugerne selv. Det kan man ikke stå på. Det er præcis som Wikipedia. Ej, den er garanteret lige så korrupt som Wikipedia. Lad os se... Altså... Rainbow? Vil du høre Rainbow? Den historie, eller hvad? Ej, han laver Rainbow i 85. Nej. Terminator i 84. Terminator 84, Rainbow 85, Aliens 86, Dybet, altså The Abyss, i 89 først. Præcis. Så... Hans fjerde film, som jeg sagde. Hans fjerde gennembrudsfilm. Sagde du det? Ja, det var det, jeg sagde. Ej, du... Jeg sagde hans fjerde gennembrudsfilm. Okay. Nå, men hvad med den? Det var en god film. Hvad var det, vi snakker om? Du anmeldte... Du hører ikke en skid efter, hvad jeg fortæller dig. Jeg hører bare, du vil hellere sidde og prøve at finde fejl i det, jeg udtaler mig. Nej, overhovedet ikke. Meningsløse fejl. Mm-mm. Overhovedet ikke. Det er bare, fordi jeg er stor fan af Terminator. Som en af de få. Eller hvad? Var det sådan, den skulle forstås? Hvad vil du gerne have en medalje, fordi du godt kunne lide Terminator? Nej, overhovedet ikke. Jeg sagde bare, at jeg tilfældigvis var stor fan. Jeg kan også godt lide Alien, altså. Jeg synes, det, ja. Der er ikke James Camerons Alien. Der er Ridley Scott noget bedre. Jo, der er så lidt mere action i toeren, ikke? Ja, det er fordi, at man ikke kan finde ud af at lave spænding på anden vis. Det, der er så magisk i Ridley Scotts Alien, ja. Det er jo netop spænding. Ja, ja. Jamen, den uforløste spænding. Ja. Men den går ikke i en toer. Du ved jo godt, hvad det er for et monster, ikke? Altså, der er man nødt til at spille på noget hvorfor andet. Det synes lave... jeg altså, han griber rigtig hvorfor godt. Hvorfor så lave den, siger jeg? Den solgte da rimelig godt. Og det skulle være... Nej, men... En blåstempling af kvaliteten? Nej. Hvad var det? Så du var inde og men se... Men den kunne han altså godt holde sig for. Nej, den kunne godt holde sig for. Okay, ja. Så den og det er fordi, han var så glad for Jacques Cousteau. Ja. Men som man åbenbart troede... Altså, han troede, det var en Jacques Cousteau-film til at begynde med. Fordi den foregår under havets overflade. Ja. Altså, det er jo det. Dybet er jo under vandet. Ja, ja. Og fordi han var fuld. Ja, ja. Men så du anmeldte den så ikke? Nej, den kom faktisk aldrig med. I Bogart. Nå, hvorfor? Fordi vi var bare inde og se den privat. Nå, okay. Ole anmeldte kun film, han fik løn for at anmelde. Ja. Og det var ganske privat. Ja, okay. Der er en sketch mere på vej. Ja. Hvad handler det så om? Nu handler det om folkemødet. Det er altså sker ikke, det der foregår nu her. Mm. Det er alle de her mennesker, som er så fortørnet over Gert Wilders og Gyllen Daggry og så videre, så videre. Kom, det vil jeg så Senior Stampe. Det vil jeg så Uffe Ellemann. Du skal være mand med de 1000 stemmer i dag. Mette Gjersgaard, kan du lave en god rækkehælling? Skal jeg være alle sammen, eller hvad? Du skal være henholdsvis Senior Stampe, Uffe og Mette Gjersgaard. Uffe Ellemann, kan du lave Uffe? Ham har jeg ikke meget for at lave, fordi det ham lavede Thomas Eje jo altså til perfektion, ikke? Og hvad så? Er det sådan lidt ærgerligt at skulle lave den det så? Det er igennem imitation, at man opnår sand originalitet. Siger man det? Det siger man. Ja. Det er derfor, at vi har et mentor-mentee-forhold. Ja. For okay, at du skal imitere den måde, jeg er. Jeg er Uffe. Han ryger pipe. Går han stadig? Det er sådan, folk husker ham, ikke? Må jeg høre? Det er for lyst. Jeg har fået en næse. If you can't join them, beat them. Jeg kan slet ikke høre det. Kan du ikke høre det? Det er der slet ikke. If you can't join them, beat them. Ah, så synes jeg alligevel, min var. En forlys... Jeg holder mig for det nu.
If you can't join them, beat them. Er det bedre? Det er for dig selv. Tag fingrene fra næsen igen. If you can't join them. If you can't join them, beat them. Nej, det lyder jeg ikke. Jeg var jeg lige har lov til at... Jeg skal lige se en... Kan du lave senior stop? Og hun er bare så meget skinger. Skal være med skinger, ja. Skinger, ja. Nå, med skinger. Lad os se. Hvad er den her? Der kommer Uffe ud. Det der, hvor... Hvad siger han? I de samtaler, jeg har haft med den kinesiske vicepremierminister, der har jeg rettet en appel til den regering om at løslade de mennesker, som har siddet arresteret for... Du bliver nødt til at gøre det. Han lyder ikke engang som sig selv. Nej, det synes jeg da ikke. Må jeg høre? Kom, giv den gas. Jamen, jeg vil kraftedeme ikke fotograferes nedefra af dig. Du skal sgu... Du. Ja. Okay. Jeg tror, jeg skal... Jeg er det bedste med næsen. Okay, det er fint. Jeg har fået... Vi bliver nødt til, at vi har ikke tid til alt det her. Nej. Og så er Mette Gjerskov med. Ja. Kan du lave hende? Jeg vil kraftedeme... Der var den. Den er der. Var den der? Den var der. Lige præcis. Flot. Okay, det er godt. Den er god. Og så senere stampe bare skinger. Ja, okay. Du skal forestille dig, alle dem, du spiller, du skal spille en barnet udgave af dem. En barnet udgave af dem, ja. Ja. Altså, så ja, der kommer en speak. Ja. Der har været mange problemer i planlægningen, og der er masser politiske festivalfolkene ude på Bornholm, og mange er bekymrede for, hvordan det måske løber af stablen med så mange kontroversielle gæster. Mm. Det er jo så her med Gyllen, Daggry, Danskernes Parti, Pegida, alle de her. Ja, ja. Helt hen i vejret er kommet i besiddelse af en fremtidsaftale, der leger jeg altså med både tid og rum, okay, fra dette års kommende folkemøde på Bornholm. Ja. Og så siger jeg, jeg er verden. Velkommen til folkemødet på Bornholm. Men det er jo noget, der er... Det er det, du har vedtaget i fortiden, det er jo faktisk ikke fremtiden, hva'? Så vi er ikke i fremtiden, vi er mere i fortiden. Vi er i fremtiden nu. Nu er vi i fremtiden? Ja, fordi nu forestiller vi os, at vi får et øjebliksbillede af, hvordan det foregår, når folkemødet starter. Nå, det er, når folkemødet starter. Okay, ja, yes, det er derfor, jeg siger velkommen til folkemødet på Bornholm. Åh, ja, undskyld. Hvis I alle lige vil sætte jer i en stor rundkreds, så allerede der oprydder du mig. Ja. Gylden Daggry skubber. Senior Stampe. Kan du ikke lige sætte dig derovre, hvor de der to venstrefolk ingen nogensinde har hørt om skulle have siddet? Næhæ, for jeg kan slet ikke have mine børn med herover. Det er under erfaring, så siger hun og sagt, at hun ikke vil have sine børn med her. Ja. Kan vi nu ikke lige prøve at have nogle hyggelige dage? Om lidt skal vi... Jeg leger med, at det er en børnefødselsdag. Om lidt skal vi have hotdogs, og så skal vi på skattejagt. Hvem er det, der har inviteret slangen med ind i paradiset, om man må spørge? Paradisets have. Det er direkte citat, det er vigtigt, det er korrekt. Er det direkte citat? Ja. Okay. Han har sagt, at det... Hvem er det, der har inviteret slangen ind i paradisets have? Lad være med at holde dig for den næsen. Det lyder ikke rigtigt. Kom igen. Lad være med at invitere slangen ind i paradisets have. Om jeg må spørge. Om jeg må spørge, ja. Hvad mener du, Uffe Ellemann? Hvem har inviteret Gert Wilders med til festen? Han lugter. Uffe, der skal være plads til alle, og Gert er trykkefrihedsselskabets ven, og han må godt være med. Så nu skal du være kære Mette Gjerskov. Klovne flakkes! Det har hun sagt. Mette Gjerskov, de klovne skal lave nogle ballondyr senere, som vi alle sammen kan få glæde af. Så afbryder du mig. Ja, jeg mener de højorienterede, de flakkes ad. Se bare Danskernes Parti derovre. Dem gider jeg ikke at have med. Kan du få en lidt mere besværet vejrtrækning? Jeg mener de højorienterede. Skal tænke på, hun har røget de i 75 år. Ja. Hun er en stor pige. Okay. Jamen, så lad være med det. De går jo ikke nogen for tredje. De sidder bare og prøver at bygge nogle strømmænd og Lego-klodser. Ja. Den synes jeg var meget sjov. Jeg synes, det her er verdens dårligste fest, fordi de højorienterede får alt opmærksomhed. Og det er jo så her, jeg leger med, at det er grunden til, at de får alt den her... Ved du, hvor mange procent af de arrangementer, som er på folkemødet, som de er højorienterede, som alle går og kvækker om de skal være med til? 10%. 0,08%. To arrangementer ud af 2600 arrangementer, der optræder de her højorienterede. Ja. Og nu har de fået alt opmærksomheden. Man kan bare lade være med at komme, siger jeg. Mm. Jeg synes det samme som Uffe. Nu går vi i gang. Okay. Godt. Klar. Parat. Skarp. Og nu.
Live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtzgrads Hasholm. Du bliver genkendt på din tasterytme. Nu bliver du ikke kun registreret på dine søgemønstre og på din IP-adresse og får læst dine mails og får registreret, hvem du rejser sig sammen med og bliver aflyttet på dine telefonsamtaler og bliver geologget og datalogget og bliver filmet gennem dit webkamera i din computer og får dine følsomme helbredsoplysninger solgt til medicinalindustrien. Nej, nu kan algoritmer også identificere personer gennem deres tasterytme på computertastaturet. Det kommer nu frem i medierne, og det vil ifølge almindelig sund fornuft sige, at man har kunnet overvåge befolkningen på den måde i flere år. Men det skal befolkningen nu ikke bekymre sig om, for teknologien bliver udelukkende brugt til at sikre folks IT-sikkerhed på det farlige internet, siger flere interneteksperter. Måden du taster på og mønstret i dine indtastninger kan afsløre, om det er dig, der er ved at logge ind på din netbank, fortæller Didac Rodriguez Arbonés til Politiken. Han er erhvervsbiologi og studerende på Datalogisk Institut ved Københavns Universitet og hos NemID, hvor han i halvandet år har været i gang med at udvikle ny software, der blandt andet inddrager brugernes tasterytme. En praksis, som han forklarer, at Google har brugt i flere år. Google bruger også tasterytme som et parameter i sine sikkerhedstjek i forbindelse med passwords, men de nøjagtige komponenter i sikkerhedsalgoritmen er ikke offentligt tilgængelige, forklarer Didac Rodriguez Arbonés til Politiken. Google, der har tætte kontakter til den amerikanske stat og har flere højtstående embedsmænd i bestyrelsen og netop har købt våbenproducenten Boston Dynamics, forklarer til den korte radioavis i et svar på en mail, vi ikke har sendt til dem, men til IT-journalist Anders Kjærulf. Vi har læst den mail, I har sendt til IT-journalist Anders Kjærulf med udfordrende spørgsmål til vores praksis, og vi kan se, at det er jer, der har skrevet den, så kom ikke her. Så lad os komme ham i forkøbet og sige, at den her tastegenkendelsesteknologi kun bliver brugt til at beskytte borgerne. Dem holder vi med. Husk, at vores slogan er Don't be evil, skriver Google til den korte radioavis i en mail. Flygtningechef vil sænke lønnen til flygtninge. Sæt lønnen ned og få flere flygtninge i job, så kunne man få flere flygtninge ud på arbejdsmarkedet. Det mener Andreas Kamm, der er direktør for Dansk Flygtningehjælp, og som godt er klar over, at det er et vepsebo, og han ikke er ekspert, men at nogen, der har forstand på det, kan skabe et system, der ikke har negative sider, det forklarede han i går til TV2 News. Og det er en rigtig fin strategi til at få indført den lavere mindsteløn i Danmark, det mener Venstres hjerne Claus Hjort Frederiksen. Jeg har tidligere foreslået, at vi satte lønningerne ned til tysk niveau, og det ser bestemt ud til at blive muligt, hvis man bruger de her flygtninge som løntrykkere. Det vil helt sikkert blive et levende helvede for dem ude på arbejdspladserne, og de vil aldrig blive integreret, men tænk på, hvor fantastisk det vil være for virksomheden, udtaler Claus Hjort Frederiksen til den korte radioavis. Det regner med edderkopper! Det kunne måske lyde som efterfølgerne til børneanimationsfilmen, det regner med frikadeller, men det er det ikke. Det er derimod et noget anderledes vejrfænomen, som Australier i New South Wales tidligere på måneden oplevede. Det begyndte nemlig pludselig at regne med millioner af små edderkopper. Det beretter flere australske medier. Alt var dækket af de her små sorte edderkopper, og da jeg kiggede op mod solen, kunne jeg se en slags tunnel af edderkopperspind, der fortsatte et par hundrede meter op i luften, fortæller Ian Watson, indbygger i byen Goulburn i til Sydney Morning Herald. Det var smukt, men samtidig var det også irriterende. Man kunne ikke gå ud uden at få spindelvæv på sig, og jeg er skæg, så jeg fik hele tiden edderkopper i skægget, fortsætter beboeren, selvom det ved første øjekast kunne se ud som om, at det på magisk vis regnede med edderkopper, så var det alligevel ikke overnaturlige kræfter, der var på spil down under. Ifølge natureksperten Martin Robinson fra Australian Museum, som The Sydney Morning Herald talte med, er der nemlig en eller måske to helt naturlige forklaringer. Edderkopperne har ifølge eksperterne to teknikker, som de bruger til at tilbagelægge længere afstande på. Den første kaldes på engelsk ballooning, eller på dansk ballonflyvning. Det var den korte... Ej, der er en side mere. Denne teknik benyttes mest af nyudklækkede edderkopper, som kravler op i trætoppe. For derefter afgive langt lignende edderkoppespind, som fanges af vinden. De små kræk svæver dermed med vinden, indtil de på et tidspunkt rammer noget eller falder ned. Ifølge Martin Robinson har man set edderkopper rejse op til 3 km på den måde. I nogle år vil mange tusinde edderkopper gøre det på samme tid, og så er det, man ser det regne med edderkopper. Kombineres dette fænomen med den anden rejseteknik, hvilket sker en gang imellem, kan det nærmest blive tale om et edderkoppeskybrud. Den anden rejseteknik minder egentlig om den første, men udløses hovedsageligt, når der opstår oversvømmelser. For at undgå druknedøden kravler edderkopperne så højt op i vegetationen som muligt,
Hvorefter de afgiver en lang linje af spindelvæv. De fanges af vinden og blæses op i luften for derefter at lande et andet sted. Det hænder, at deres spindelvæv filtrer sammen, og der kan derfor opstå meget store net fyldt med edderkopper. Martin Robinson forsikrer over for The Sydney Morning Herald, at de svævende edderkopper er ufarlige i modsætning til den frygtede danske hukkorm, som man har hørt skrækhistorier om dernede. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Bliv hængende. Om lidt går din radio helt hen i vejret i vores satiremagasin. Helt hen i vejret. Inden for de næste minutter, er der mulighed for, at deres radio er helt hen i vejret. Der er rigtig mange, der har det ikke deres radio, der er noget vej med. Nej, det er det ikke. Men hele Danmark. Det er en sjov historie. 24-7. Tænk sig, at det regner med frigtet. Der har været mange problemer i planlægningen af Danmarks politiske festival, folkemødet på Bornholm, og mange er bekymrede for, hvordan det hele måske skal løbe af stablen med så mange kontroversielle gæster. Jeg er kommet i besiddelse af en fremtidsoptagelse fra dette års kommende folkemøde på Bornholm. Velkommen til folkemødet på Bornholm. Hvis I alle sammen lige vil sætte jer i en stor rundkreds... Altså, gylden daggry skubber! Senja Stampe, kan du ikke sætte dig derovre, hvor de to venstrefolk ingen nogensinde har hørt om skulle have siddet? For jeg kan slet ikke have mine børn med herovre. Kan vi nu ikke lige prøve at have nogle hyggelige dage? Om det skal vi have hotdogs, og så skal vi på skattehjemt. Hvem har inviteret slangen ind i paradisets have, om jeg må spørge? Hvad mener du, Fællemann? Hvem har inviteret Gert Wilders med til festen? Han lugter. Uffe, der skal altså være plads til alle. Og Gert er trykkefrihedsselskabets mænd, og han må altså gerne være med. Klovne flokkes! Mette Kiasko, de klovne skal lave nogle ballondyrscener, som vi alle sammen kan få glæde af. Jeg mener de højorienterede. De flokkes ad. Se bare Danskernes Parti derovre. Dem gider jeg ikke lege med. Jamen så lad være med at lege med dem, Mette. Det gør jo ikke nogen fortræde, gør de vel? De sidder bare og prøver at bygge nogle stråmænd og nogle legoklodser. Jeg synes, det her er verdens dårligste fest, fordi de højorienterede får alt opmærksomheden. Jamen, det er da jer, der bliver ved med at nævne dem. Jeg synes det samme som Uwe. Ja, det er godt, Mette. Men det er altså demokratiets fest, det her. Hvad er der, senior? Jeg vil bare sige, at jeg synes det samme som Mette. Jeg har altså ladet mine børn blive derhjemme. Hold nu kæft med dine børn, senior. Hele festen er blevet løbet over ende af højreorienterede nynazister. Ved I hvad? Nu må I simpelthen stoppe. Det er sgu jer, der gør stort nummer ud af det her. Gylden, Daggry, Wilders, Danskernes Parti, Pegida skal kun tale på 2 ud af 2600 arrangementer. Det er under 0,08% af de her arrangementer, vi skal have her på øen. Jeres prioriteter, de er sgu da helt hen i vejret. Hvor har du fået den historie om tider, der kommer fra? Sluk for det givet musik. Hvor har du fået den fra? Jamen, de har alle sammen haft den. Hvad fanden mener du med det? Alle har haft en historie om en edderkoppetornado nede i Australien. En 8 sider lang nyhed om hvordan edderkopper emigrerer i Australien. Hvad rager det mig? Rager det os herop? Helt ærligt. Det er da noget, folk synes er skide. I al din hellige ædruelighed kan du så ikke godt se, at den slags journalistik er til at stikke op i enden. Hvad? Jamen altså, Metro Express har bragt den. Ekstrabladet BT. Hvad rager det mig, hvad de andre gør? Hvis de andre ville hoppe ud for en klippe, ville du så også gøre det? Nej. Du har fuldstændig misforstået det her mentor-mentee-forhold. Det kan jeg godt sige dig. Det er da en sjov historie, tænk sig. Sjov historie. Sjov er kort. Ikke lang. Den er alt for lang. Jeg vidste ikke, den var simpelthen ikke til at redigere. Det var ikke til at redigere. Det er da skide spændende. Tænk sig, at der står sådan en kæmpe klump af edderkopper ned, og det der billede af, at man får ham manden, der får dem i skægget og sådan noget. Det er da sjovt. At den tilfældige mand i Australien, som har fået en edderkop i sit skæg. Skal vi rapportere om det nu i de danske medier? Det gør alle de andre også. Jeg er ikke blevet fuld nok til at forudsige nemlig det, mand. Du har drukket en halv liter? Jamen, det skal jo lige have indvirkning først. Nå ja, okay. Men det burde være på en tirsdag, hun udskrev det. Der er jo historisk set valg på en tirsdagen. Altså, vi kan jo tænde for fjernsynet. Det er jo nu, det sker. Tænder du lige så? Jeg tænder. Det må være på news. Så skal man se, hvem der har lavet fjernsynet før, der tænder.
Hvad tror du? Har du nogen bud?